glædelig anden søndag i advent. I dag der skal vi prøve noget ret spændende, for jeg vil prøve at lave et brunkagehus i mini-version. I hvert fald, lad os lige få tændt vores adventslys. Og lad os så komme i gang. Så er det lige blevet næste dag, fordi den lige skulle nå at tage sådan noget. Men i hvert fald, jeg håber, I nåede videoen. Jeg ved godt, at det ikke er det smukkeste mesterværk, jeg har lavet, og der er en masse småfejl og sådan noget. Men i hvert fald må jeg sige, at jeg selv er okay tilfreds med det, da bare det endte med at stå, var nok for mig, og det havde jeg i hvert fald ikke forventet. Jeg håber, at I har en fortsat god anden søndag i advent. Vi ses i næste video.